Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Limited Time Game Modes, og vi starter med at spille noget Siphon. Og det starter med mig og Saki, hvor vi så først spiller normale games, og så prøver vi en lille challenge, som den lykkes ikke helt. Fordi det der så sker, det er, at Shomi og Jesper de joiner, og så tænker vi, så starter, så spiller vi bare normalt, for altså, så kunne de også lige prøve det. Så vi spiller et par games mere med dem, og så spiller vi noget så lidt gold at slutte af med. Og vi spiller lidt tid, så jeg har cuttet sådan lidt ned. Jeg lollede meget rundt i Solid Gold, hvor mange af de andre måske gik efter for lidt mere kælde, så jeg kørte rundt i en bil og lollede, og jeg kan også et lille snipe på et rocket ride. Det var meget nice. Det er jo ikke sådan vanvittigt, men stadigvæk, det er da ikke dumt. Så ja, jeg klipper lidt ned. Ja, enjoy. Jamen, jeg skal lige ændre skin, kan jeg også sige, fordi Siphon, så tænker jeg jo, ja, det må da være noget værd, det bedste Siphon skin der er. Det er faktisk ikke dumt. Jeg tror du skal slippe manden på. Ja, det overvejede jeg også, men jeg tænker, det her, det er mere Siphon. Og ja, jeg kan jo mærke sig allerede nu, men at der er serverlag, fordi at alle har ild, så det brænder over alt på hele serveren, og derfor kan serveren ikke følge med. Det synes jeg bare lækkert. Det er det også. Det kan noget. Det er ikke ramt den ene. Nej, jeg ramte den ikke. Wait, okay, alt det lækker jo. Ramte den ene 60 hvid. Hvem synes... Han er ved, om det er nok. Nok en af os. Altså, sej. Og der er ikke andet healing. Så er det måske ikke den fedeste idé, at de har så meget ild med. Sådan, han døder med os. Fordi, jeg ved, men er det den der pistol, der var alle steder der med? Nej, det er... Det er sådan noget nyt nu, de kører med. Hver uge, der skal der ændres et eller andet i spillet. Så den her uge, der er det fire. Så det er både der er flere ildbuer, der er de her pistoler. Der er flere fireflies. Og det spreader mere, og det skader mere, og... Ja, det er lort. Det er så meget, ja, der kommer en dodo. Han ramte igen. Om det er den der 5-pistol, den var ikke i arena, så derfor der går sådan med igen. Åh, den er rigtig nok. Han har ikke på ham. Han har også en P90. Som du kan se, så skal jeg lige... Ja, vi skal lige... Okay. Lige... Og det skader også mere. Ja, det skader 15 nu, ikke? Jo. Jeg får nok ikke op til at reboot her, tror jeg. Det er fint. Vi tager til Boney. Meget bedre. En er low, en nok. Nu skal jeg lige første. Easy liv. Stærk. Og sniper. Perfekt, mand. Altså, det bliver fedt en eller anden dag, hvis man lige sniper ind på det der. Det bliver så kære noget. Eller kunne Og jeg skader lige nu, hvis man bare dyr ikke lander over det. Ja, ham skal man måske ikke kæmpe sig mod Siphon. Det er all you, det der. Det er, jamen, jeg har fundet, det kan jeg godt sige. Hvis du er en boy, kønner, hvor vil du gemme dig? Jeg vil jo ikke gemme mig, jeg vil tage fighten op. Eller sidde i en busk, det kan også godt være mig. Det må være i Colossal. Fik ikke noget? Nej, det er rigtigt, det er slået fra i det her. Jeg tror ikke, de gad fjerne, så man kunne få healing og sådan noget, og så fjerne de bare alt. Der var ingen guldpump til dig. Han gav mig også en guldpump, sidst jeg snakkede med ham. Den er sådan en dejlig dinosaur. Ja, det er han sgu. Sidde i passagersiden. Åh! What? Hvordan var det ikke et headshot, det der? Han ramte 60. Rekt. Angry! Oh shit, det brænder. Er det nok? Nice. Okay. Jeg prøver, alt det kommer til at brænde lige med. Nå, det får det ikke lukket. Jo, han er... Wait. Han livede han, ikke? Jo, men det har lavet sådan en eller anden med, at selvom han livede, så er han der stadig, som jeg stadig kan se. Ah, det er faktisk meget. Der var et med vejen. Nej, det virker. Okay, jeg skal lige sådan der. På den sidste. Hvor står de her? Hej. PlayStation game. Jeg sad fast inde i ham. Du kan rykke mig. Ja, yeah, han havde ingen flaggeren, har man vel. Jeg har 46 mechanical parts, what the heck. Der skal fandme craftes. Altså, hvis du har noget, der skal craftes. Der er en lille våbenshop. Det er fandme mange. Yes. Come on, det virkede ikke. Jo, ej, han er lige ved at løbe ind i den. Nå. Eller kunne noget. Ej. Ej. Okay, så op igen. Der skrapper vi lige af dernede. Ej, det lyder gider den ikke. Pisten, de får luft nok på her. Det er for meget luft. Det er alt for meget luft. Når du vil med i bilen.
Nå, jeg tænkte bare flytte bilen i hovedet på ham. Oh. Nej, han er RPG. Wait. Han lagger af helvede til. Får man ekstra speed, når man tager damage, eller? Ja, det gør man, ja. Han ligner en, der har det lidt svært. Ja. Du ved ikke, sådan en rammer foran windet. Det må være ren. Haha, one shot. Ej, han havde det ikke nemt. Den lægger den væg der. Holy shit, det tog bare et minut for den at break. Hvorfor sidder jeg fast i alt i dag? Hvad? Er der nogen her? Ja, der er nogen lidt tunge bil. Det er dig. Nå, okay, hej. Tak. Hvem jeg kan sætte os? Hvor skal vi hen? Oh, get fucked. Jeg håber aldrig nogensinde, de fikser det her. Nej. Det er sjovt, som at flyve rundt på. Der er næsten lidt quad crash over det. Ja, nemlig. Åh. Oh. Åh. Oh. Jeg er ingen givet. Måske lige... Ja, det er lidt spændende. Der går der træer lige meget. Nej, vi rører over den ø der, trust. Yep. Ui. Yep. Vi finder alle huller nede. Ja, det er holy gamers. Det tror jeg. Jeg er ikke flere. Åh. Oh. Det var vildt. Oh! Rullefald. Han døde i den. Jamen, det er voldsomt. Man kan ikke gøre noget mod det. Hvis man ikke har, altså... Se, hvordan det bare spreder sig. Ja, der er altså god gang. Ja. God gang i den. Og han var bare... Nå, han var alene. Har vi shockwaves eller noget som helst den her gang? Jeg har 5. Okay. Må han også noget? Den sidder også den kender. Du har brændes bare. Ja, men så lige så ligesom det ikke spreder sig så meget. Nu hvis vi lige gør sådan der. Der er blevet noget for. Jeg har hørt det. Hvad hvis vi lige for ild ind i ham sådan der? Sådan, nu brænder han. Åh, oh, nej, han er sådan kogen. Lad nu være med det. Hvad mener jeg kunne sætte 3 over det hele? Men det er det. Men han har bygget metal. Han brænder nu. Ah, han brændte en gang. Han rammer lige hovedet, den bitch. Vil du, jeg tager lige en sandsbus? Ja, han kommer nok ned for mig, jamen. Eller... Åh, jeg ramte ham. Det er selvfølgelig nok. han troede, han havde den der. Han var tæt på. Oplagt det fede ting at lave der game, og det er godt, at vi skal ind og spille Solid Gold, det er også i squads. Ja, men der er altså ikke nogen big pumps, der er bare tags, det er lort. Men der er heavy snipers, er der ikke det? Jo, det er der. Men ellers så skal vi... vi har prøvet før, hvor vi kunne bruge harpuner. Så skal det da kun flærgerns måske. Ej, det er måske også for svært. Næh. Jeg siger flærgerns og harpuner. Ja, det lyder bedre. Og hvorfor det altid mig? Au, også mig. Au, og så eksploser bilen mig. I kommer til at gå hjemme. Ja, vi kommer efter. Wait. Åh, han kunne stikke over. Han er cracked, men han har mere liv. Ja, okay. Hvad er det lige på sådan her? Ind i sådan her. Jonesy. Ej, eller det er ikke Jonesy, men... Oh my god, han har ramt på mig godt. Hvor er man ikke engang? Lige her hans liv. Den skulle han rundt på. Giv os flaggeren. Han her. Den er ikke her. Ja, det er lige mig. Åh! Han skulle sjovt gå væk, så var der en bil siden af den anden vej. Det gider han ikke. Wait. Ej, det bliver nej, tak. Wait, what? Men du var nede bagved. Der, ja. Okay, sniped. Wow, hallo. Get down, Mr. President! Han er sniped. Oh. Han var rimelig meget alene. Det er lidt... Det er også lidt galt det her, kan jeg mærke. Er du... Nej, jeg kører, okay. Oh, der er i hvert fald højde på. Det var som om vi ikke rigtig... Det er ikke distancen. Nej, det er rigtigt. Det er mod spire. Der kunne jeg være god med en høj en. Ej, du kører væk fra mig, din hatdog, altså. Så jeg kører godt, der var tre. Oh my god. Jeg satte nogle flakker der mod dem. Okay. Ja, yeah, ja, yeah. Det var ikke grusomt. Vi stander os lidt op igen. Det er det her. Jeg tager ikke hoppet. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg kommer ikke ind. Han var fundet mig. Sådan. Først ham. Så kender jeg det ud. Hej. Han er 33. Skæft nogle eddies. Bare lave et
Satan's edit. Og så bliver han nok, mens han gør det. Og så døde de. Dør. Det bliver nok i, altså. Åh, det er konge, det der. Og det er fedt, når jeg skal mine den samme ting 4 gange, for den går i stykker. Det kan altså noget. Holy shit. En bil, du tømmer. Hej. Godt, vi har en mate. Hvad så, mate? God. Bro, trip. Bro. For det er mig, der skal skydes, når vi har en mate. Ja, jeg er døde. Har du fundet et våben? Jeg har fundet flaggen. Jeg har fundet en flaggen. Saved. Han fanger dig. Han fandt en skar i din fucking dumme store kiste. Fuck, der er mange mennesker. Jeg var ikke med. Amen. Jeg har en bil her. Det kan jeg godt. Believe. Der er noget fuel i. Hvad med den her? Har den noget fuel i den? Der er også noget fuel i. Ved du hvad, man skal bruge fuel til noget. Lige meget. Ej, det er fint. Man kan godt uden fuel. Næsten. Jeg røg over. Oh shit! Er du på folk? Nej, der bilen har ikke så meget liv, så den gik i stykker, den land. Wait, han snakkede sig selv om det her. Wait, what? Wait, what? Jeg troede, jeg fik en bu i hånden, men det får jeg ramt en med min harpun. Nå. Jeg har ramt. Og jeg må ramme det, der ikke kommer. Jeg har prøvet med flere gange med min harpun, der kun har 10 skud i, så det har jeg lidt. Han er, hvorfor det er umuligt at ramme med min harpun med sådan en vand? Ja, jeg kan ikke ramme med min harpun. Der er en anden bil, han så bare væk. Ej, hallo. Rammer! Tak. Altså, jeg gik hele vejen derop og hele vejen hjem, så jeg går sådan over 10.000 skridt, så også bare 30. Og jeg har også gået 10.000 skridt, sådan cirka i 2021 samlet. Okay. Stærkt over for Kønigin. Ja. Hvad er det her for game mode? Cypheren, du får liv på kills. Du tager ikke fall damage. Nej, det gør du heller ikke. Og så dude. Så kan jeg ikke dø til random shit. Det er mega godt. Ja. Hold da med folk. Der er ret mange mennesker. Ja. Det er pladsen, du. Nej, prøv at kigge bagud også. Altså, jeg tror i hvert fald, der er halvdelen af serverne her. Det skal være klar på, det er lige om lidt, så kan I hverken bygge, skyde eller edit, fordi ja. Det lækker så sindssygt meget. Læg. Jeg giver min skraldespand, så blinder jeg totalt ind. Wait. Jeg tror, jeg nok ikke engang. Hvor er ham af hende, altså? Hvad jeg fik ham. Jeg fik en. Hvordan? Jeg holdt dig op. Er det ikke naturligt? Ja, det er ikke hvad godt. Hvad sker der for, det lækker så meget? Yep. Undskyld, hvad? Server. Alligevel har jeg er meget bedre, når jeg lægger. Det er sådan turneringer, det her. Så jeg har nakket nogle stykker. Jeg har fået en god kæreste. Jesper kiggede igennem væk. Jeg finder lige ham med alle skjold i hele verden. Hvad er det der ord, du? Oh my god, det fandt ham med den. Hvor jeg kan ligge? Okay. Yep. Fuck, det er lækker! Det er slemt. Okay, hvor er der kort henne? Okay, det har du den. Ja, jeg har det. Jamen, det er det. Og når han blod på ham. Ej, jeg får da ikke 20 på det. Hvad, jeg skal reload? Jeg er ikke med Mats. Men han har ingen idé om, hvor det er. Han er i mig, når jeg er med. Åh, der er en, der giver os en taxa. Et HP er en drøm, kunde. Det er nok. Man skal bare bruge et. Det er faktisk det. Nu går også, du tør ikke gå til. Heldig, han ikke brugte den RPG der. Ja, det var heldig, at han løsede ham ud. Ellers havde Vector været død. Er der en til? Ja, prøv at reboot. Nå, jeg kigger ud. Ja. Det er meget bedre, hvis han sniper. Men det har vi altså ikke. Nope. Det er selvfølgelig rigtig uheldigt, det sagde jeg. Jamen, jeg vidste ikke så meget liv af det, så det er fint. Jeg rammer ham ikke. Der kommer et nyt hold. Okay, jeg hopper lige af. Fuck. Ja, jeg er død. Den kører bare igennem 4 metal ting, den der. Og smadrer mig. Han har både en flamebue og explosivebue. Jeg har 2 shockwaves. Altså, jeg har en bil med 120 HP her. Er det ikke meget bedre? Jeg har 2 biler. Oh. Det er dobbelt sandsynligt for at ramme noget. Great. Jeg kan også sige, I kan holde ved siden af hinanden. I har kun én. I har én bil. Vi har, jeg skal lige have hjælp. Kønne for sindsød, altså. Men det jeg ved, at vi burde. Det er lige, at jeg bare burde kaste en chokkelfag, der skal
Jo, men prøv lige at se, jeg kommer. Og jeg ser, de kytler på vej til luft. Jeg kan bare se, sagt, sagt. Okay, fair nok. Så gider jeg. Jeg prøver nu. Åh, hej Jesper. Åh, hvor kommer I? Der, jeg er ind til Shockwave. Yes, kom ind. Hvor er folk igen? Skål. Skal vi den her vej? Ja, ja. Okay. Mod zonen. Jesper sender. Kæft en parkering, de finder mig aldrig. Noget parkour. Jamen han var alene. Parkour. Åh, men vi har en nabo dog. Ej, jeg var ned. Jo, oh, nej, de er helt roligt. Jeg kan lige observe her. Jeg er på vej i bønne. Jamen, jeg har overhovedet ikke problemer, de har ikke set mig. Jeg er jo der, helt om bagved. Men jeg vil lige komme, kan jeg lige komme og fælde mit træ. Ja. Mange tak. Jeg sagde, jeg kommer redde. Ja. Det er sådan en kat, der ikke kan komme ned. Nice. Jeg er en kat. And you're at Vancouver for good. Oh, han er shockwaves. Yes, mange af dem. Ja, Shumi, bare rolig, vi har ham her. En. Jeg er død. Han er ramt. Vi har ham, bare rolig. Han har Shumi. Han flyver, han er... Men det er toer. Det er toer. Det er toer. Prøv at give området her. Nej. Følg langt ned der, det er rigtig uheldigt. Det er lækker. Granatus. Der var rent faktisk fuel i min bil. What a fool den der. Hold da. Jeg er flin 8. Han har 99. Han er død. Men jeg har ikke min shotgun der. Hvor er min shotgun? Den er i det andet slot. What the heck? Du er ikke klar. Åh nej. Ja, jeg er reddet. Det var også lige trækset det der. Oh. Let's go! Oh. Wait, hvor er de? Folk henne? Ah, det er måske ikke så... Oh, I fortsætter! Jo, jeg ramte ham! Nej, det var ikke nok! Nej! I kan flyv! Vi skal op her! Wait, man. Det er nede i kælderen. Jeg kan... Det kan godt være, at vi dør her. Jeg hopper ud. Jeg brænder lige kælderen, så skal jeg se, om de går i panik. Ja, jeg vil bare dø. Ja... Jesper! Ja. Chok med vores bil. Hvad behøver jeg at sige mere? Jeg vil da hoppe ud. Wait. Men hvor langt væk var du? Ikke helt derude. 2 minutter at skyde omkring det her game mode, ikke også? Det er, at der er redeploy. Det ved jeg ikke, om nogen har prøvet før. Men hvis du nu bygger... Ja, hvis du nu bygger op sådan, ikke, og hopper ud, så kan du sådan redeploy din glider. Det er mega smart. Ligesom nej, det er længe siden, jeg prøvede det. Ja. Jeg har ikke spillet Solid Gold lige siden jeg sidste spillede. Ja, nemlig. Det skal du prøve, Shum. Det er mega godt. Hvad der er nogen her? Wait, lægger ind. Løg ikke der! Der er Brixen der. Og Mini. Ja, der er bare Nate. Det har jeg ikke matchet til det her. Nogen her nu, så jeg kan. Der er en laser. Og han nok. Nice. Cracket. Kom til fast. Pup. En heavy sniper. Masser af liv også. Gider mig hovedet en combat med. Ja, så er der en mere, der sidder og wanker deroppe. Wait, ikke der. Det er en sniper. Deroppe. Nej, heller ikke der. Jeg vil markere ham! Spil! Sådan der. Jamen, han er opsyd på det moderne. Ham kan jeg jo meget ikke markere. Tak i han... Wait, what? Tak i? Hvor er du? Han er bare... Wait, jeg er med igen? Ja. Fuck, du har moonwalket langt. Han ramte 132. Tre blinde... Åh, så er du sniper klar, kunne han er skal triple snipe så. Han er død! Jeg kan lige sådan, man skal skyde sådan med den nederste streg, og så sådan have den på deres spil, så flyver den lige over. Lige vi skal ind. Ja, ja. Om 100, så er det der. Og dodger vi lige RPG'en, det er easy. Næm. Der kommer RPG mere, det er meget. Ej, det ramte ikke. Jeg kan godt lide, du kommer med dig, Sakke. Ja. Ja, ja, prøv det. Nok ved en. Han er RPG'en. Jeg tror måske, han er RPG'et sig selv. Nej, gør han ikke. Han er meget gerne RPG'et. Han er knocked. Er der endnu? Nej, han er ikke. Og el show me. Åh, dø!
Hvordan var det, det forstår jeg heller ikke. Ramte jeg jer? Nej, nej. Nej, men du skød dig lige på bilen. Wait, der er hun. Åh, ikke fall damage. Nej, jeg tager mig slet ikke. Den tager mig ikke, når man er ramt af en bil først. Hun tager her, og så bare... Er nogen en bil i anden? Hvorhenne siger du? Hvorfor får jeg nok for det der? Jeg kunne aldrig finde på at gøre sådan noget der med Xiaomi. Kønne... Aldrig! Åh, oh, shit! Ja, jeg kommer måske til at fight lige med dig. Åh, oh, nej. Believe! Let's go! Han løber nogen derovre. Wait, en guld granatlov, den skader kun 77. Det er da ikke så meget. Den er blevet nerfed. Rolig, believe. Ej, der er en væg. Bare rolig. Jamen, den er ikke så god i regning. Wait, hvordan? Dommer! Dommer, han prøver først. Don't let him. Tak. Jamen altså, okay. Så skader den ingenting der. Hvad er det for noget? Rolig, jeg tager dem bagfra lige med. Det bliver de rigtig glade for. Det er lige dem. Så er det. Og så ser vi lige her. 65. Grib. Jeg kan godt lide, at den ene mate ved, at jeg kommer bagover, men han siger ingenting til den anden med. Bare rolig, jeg Oi. Okay. Jamen, jeg er lidt delayed på min rescue igen her, kan jeg godt mærke. Jeg kommer, Jesper! Jeg ved, hvor vi skal lande, gutter. Ja? Vi skal på tanken. De har hoppet bare med ham. Nej, show me! Nej, ikke nok nu. Jeg hedder det sammen. Stor hat. Det ved det her. Hvis du tager det her, show me, så tager vi det her. Jeg behøver, at du kan få en hotter på tanken, altså. Jeg køber mad for bilteamet. Altså, det lyder håbløst. Om de har en café, det er for at lukke andre ud. Men du... Før, altså, IKEA tænker jeg igen. Deres kødboller, ikke? Aldrig været IKEA. Det er ellers det mest tyske, jeg nogensinde har hørt nogen lige det der. Der er IKEA i Jylland. Jamen, der er ikke der, hvor du er fra. Nej, men jeg har da været i Aarhus mange gange. Der er den der. Hvad er det, du laver, kønne? Hvad mener du? Har du aldrig set en tarp? Åh, double trash! Har du aldrig set en tønsløs fiflaks? Eller salto, eller hvad fanden det, jeg laver? Åh, ja, emote. Det er rigtigt. Ikke meget nødt. Ellers får jeg flikflak. Nej, det gør du også. Hvad er du det? Det er jo ikke det samme, at man skal være cones, jo, men det er jo ikke det samme, at man bare sætter en væg. Sådan, det er bedre. Det er okay. Nej. Nej, jeg vil have en cone her. Jeg kan ikke hjælpe den her. Hallo? Kom, hvad laver du? Hygger. Okay. Jeg vil ikke kunne snøde, vel? Ja, jo, det gør du. Kunne man ikke blive det på her? Nej, det er rigtigt, det fik jeg fortalt dig, det er rigtigt. Det er jo heldigt. Man kan jo bare høre dig tilbage. Alt hvad du kunne. Hvor har du den idé fra, Xiaomi? Gutterne! Jeg kan godt lide, at jeg var sådan lige ved, og sådan, kan man det? Og så tænkte sådan, det har man aldrig kunne, men så var sådan, nu ved jeg, hvad vi prøver. Det er så suspektabelt. Nej, men Xiaomi, det er fordi, det var der for lidt tid siden. De lige så det fra. Nogen, der vil prøve et road ride? Ja, tak. Ej. Altså, jeg skal ikke gøre ligesom sidste år, drop 3. Jeg klarer igen. Ej. Nej, jeg skal på tide. Hvad nu? Let's go. Så drikker jeg det. Kan jeg drikke mit shield? Jeg har ikke nogen mat, selvfølgelig. Det er lige glemt. Det er også bedre. Eat it. Der er en heavy sniper. Og jeg har lært timing nu. Ja. Det har også kun taget mig 3 år. Men lige meget. Hvorfor jeg kan se nogen? Gemmer de sig i tanken, eller hvad sker der? Nu tror jeg... Wait, jeg rammer vandet her. Åh, men er din at få en hotter? Hvad? På tanken. Det kunne ligne. Der kommer en trillende bil. Og jeg har stadig ikke match. Nå. Når de laver Skybase. Jamen, kan du lige bygge op? Og send mig... Nej, det kan man ikke. Man kan ikke sende mig op i den og spleef mig. Kan man ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Jo, nej, måske.
Du kan også tage din prop og klæde sig ud. Altså, de er oppe i Skybase. Er de? Hvor? Ja, de er der. Hvor? Nej, jeg sagde det bare for sjov. Nå, jeg troede, du havde set dem, nå. Det havde jeg ikke engang. Nej. Jeg var ned. Hopper de ned? Så er bare space. Nej, jeg ramte den ned igen. Og den ene ryger der. Den anden er i vandet. Okay, kom her. Ja. Okay. Ramte de min regent? Jeg har ikke det ramt. Jeg nokede ham! Ja. Der var en til derovre. Hej, mate. Ej, jeg skulle bare snipe ham. Han er her. Han gav mig ikke mig en chance der, synes jeg. Hvad skal vi gøre med ham? Han vil gerne vinde, i hvert fald, tror jeg. Siden han... Og show me ham. Jesper har ham på kornet. Bare read it, right? Åh, ja. Er klar til noget skub her? Ej, det er altså bare flot. Du skal lige reload. Jeg vil meget gerne vinde ham der. Han tror på den. Oh, 131 no-scope. Jeg tror selv, han tror, at han faktisk skal være clutch. Virkelig voldsomt op. Virkelig sådan. Ja, masser af rockets. Han vil lave sit livs clutch her. Er du klar? Sådan der. No-score, ligesom jeg gjorde. Og der har mit hoved show, men så er han ud. Let's go! 290.